Kastrup Værk i midten af 1700-tallet i forbindelse med kalkbrydning på øen. Gården blev løbende udvidet og rummet omkring større materialehus lige over for hele civile beskæftigede på Saltholm. Og den militære udbygning fortsatte i de kommende 3 år. Skal du mærke det, Bjørn? Jeg glæder mig til at komme op til jer. Ja, bare tak. Nu går vi ned. Altså, jeg har jo ikke sagt noget om, hvor vi glæder sig til, at du kommer, men... Jeg har det. Det ordner jeg. Hold nu op. Nu ordner jeg op.